Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en ny video her på min kanal. Det der sker i dag, det er bare lige, at jeg vil lige lave en lille update video, hvor jeg lige fortæller, hvor jeg er i landet, eller i landet, hvor jeg er i verden, må man jo nok hellere sige. Jeg er simpelthen i Norge lige nu sammen med min familie, min mor, min far, min søster og min søsters kæreste. Så ja, vi har lejet sådan en, vi har lånt en hytte af en fra min fars firma, som hedder Kjeld eller sådan noget. Så ja, det er sådan en kæmpe 2-etages hytte, hvor mig og min søster og min søsters kæreste sover nedenunder, hvor vi har hver vores værelser. Så har vi en stue her ovenpå, hvor der sådan er slængeplads her med tv, og så har vi spisebord herover. Og så har vi køkken herom, og så sover min forældre derinde. Og så har vi så toilet herover og en trappe ned der, hvor der bare er sådan garderobe og sådan noget pis. Men ja, jeg kommer i hvert fald til at vlogge herovre fra, og det kommer lige om 2-3 uger eller sådan noget, fordi jeg har bare lige fået lavet nogle videoer sådan, til jer, som lige kunne blive uploadet, mens jeg var herovre, fordi jeg vil ikke få tid til sådan, eller uploade sådan noget herovre, selvom der egentlig er okay internet. Men det her, det er bare lige sådan en lille hurtig video, så jeg lige ved, hvor jeg er henne, og at der snart kommer nogle vlogs herovre fra, hvor vi kommer ud og laver en masse spændende sager. Det var egentlig bare det for den her video, det var bare lige en kort video, hvor jeg lige fortalte om, hvor jeg var henne. Så ja, jeg håber, I har en skidegod sommerferie derude, og I kan tjekke min Instagram og Snapchat og sådan noget, og så nogle gange så lægger jeg noget ud der, hvis det er, at der ikke lige er kommet noget på min kanal. Så ja, tjek mine sociale medier ud, og så ses vi bare i min næste video.